Mig og Arthur, vi var sådan lege på toilet af. Og så var der en lille pige, der er 6 år, hun var sådan sammen med Arthur hele tiden. Ikke noget galt med. Og så når vi er på vej ind, så er en der pigen går op til ham og siger, jeg er forelsket i dig. Vi skulle læse den højt. Når Kasper har læst eller på en eller anden bluse. Og så siger hende pigen der, hende der Sofia der. Så siger jeg, hvad hedder det? Hende sko. Og så siger hun, hvad står på min sko? Så siger jeg, der står Nike. Hvad står der så her? Så viser hun sin nakke. Det der tøjmærke der. Og så siger jeg, jeg kan ikke læse dit hår i vejen. Jeg kan bare tage blusen af. Så siger jeg, nej. Hvad står der her? Så viser hun mærket i bukserne. Bare sådan, nej, nu skal du ikke tage dem af. Gud mig igen, smoke, what? Nej, de er en fucking hacker. En hacker? Simpelthen. Men gør han. Vent. Clutcher kick, yellow, clutcher kick. Intet! Ja, du er den eneste tilbage, bro. Eller nej for 3. Han siger det helt stolt. Fordi så... Nej. Jo, han ligger i toppen. Hjælp dem der i toppen. Nej, det er første gang, han synger den sang. Ja. Hvor kan kaste? En bader! Hvad så, mand? Ude på den båd der. Den båd der. 7 liv og en drøm, Arthur. Hvad? What the fuck? Hvad? Jeg er ned. Så I det? Clutcher kick. What the fuck? I'm fucking gonna read his fucking Discord profile right now. I am fat. Jeg er fed med video, og det fungerer ikke. Jeg er ikke bygget til små drømme. Jeg er bygget til storhed, bogstaveligt talt. Jeg er legenden, man ikke kan løfte. Kun elske. Gider du mere? Jeg fucking holder den inde hele dagen, ikke også? Fordi det var fucking upændende bare at sidde og skide i skolen, ikke også? Og så er man jo nødt til at skide et eller andet sted, så må man bare gøre det her. Men man er for stress. Det er fucking i ryggen. Det er bare så jerker den over. Jeg sidder bare og rykker den af. Jeg fanger med bukserne ned og pikken i hånden, når jeg får dem stadig. Hey, det Green. You get fuck! Jeg tænker på, hvor dejligt stille der egentlig er. Indtil fucking lille ødelægger ved at skyde sin ego. Jeg har et billede af dig tapet til min væg, vidste du godt det? Sådan lige over min skærm, sådan nogle gange. Så pauser jeg bare spillet og bare kigger på den side. Jeg glemmer lige alt det her bliver recordet, så jeg sådan nok lige... Det kan godt være, at jeg deler 6 år ikke bier, men det der er næsten værre. Jeg går lige ned og speaker med mig. Anybody want MVP? Purple want to trade? You can get MVP. Purple? Det er meget langt. Lilla. Okay, jeg starter med at synge det første vers, og så synger vi alle sammen omkvædet sammen. You are my fire, the one desire. Fuck, jeg kan ikke se. In here, when I say I want it that way. Tell me why. Ain't nothing but a mistake. Now number 5. I never wanna hear you. Kasper, jeg vil gerne lige vise noget i grineren, ikke? Det her, det synes jeg er røggrineren. Hey, Green. What like knife do you got? Green, what's your problem, Green? Han har en Nomad Damascus steel. Oh, fucking sit the fuck down, little bro. Jeg er ikke fucking heldig, Kasper, det er kaldt skill. Det skill, du har, der er æd. Luk det her, skidt dig med svin. Fuck, jeg løber om bag dem her. Er nogen, der har noget? Jeg løber om bag den der. Nej, jeg var så tæt på en knife 2 mere. Men der lige flasher hele holdet, bare fordi han lige lyst. Kan jo sådan blive sådan bandet bare for at lave en god ending til videoen. Nej, det er synd for videoen. Det er synd for videoen, som om videoen har følelser.
Kebab master. Let's go. Easy way. Normal kniv. Den havde ikke nogen madekniv. Du er Stabby McFace. Max. Stabby Mac. Stabby Stabface. På fucking dansk er det bare Knivsen. Knivsen.